Derfor skal du inddrage frivillige i dit kulturprojekt. Nogle gange har vi så travlt, at vi slet ikke ser, hvad der er af muligheder lige foran os. Vi løber rundt som små mus i et løbehjul og koncentrerer os kun om vores eget, og hvis bølgerne går rigtig højt, det næste projekt. Det kan betale sig at zoome lidt ud og se på udviklingsmulighederne for sin kulturinstitution eller organisation. Og her anbefaler jeg, at du kigger på det meget store potentiale, der rent faktisk ligger i at samarbejde med frivillige. Samarbejde med frivillige er en af de mest oversete muligheder og redskaber i den proces, det er at skabe kulturprojekter. Der findes utallige gode grunde til at starte et samarbejde. Her vil jeg blot nævne nogle af de allervigtigste. Du skaber relationer med dit projekt i et nyt netværk, den frivilliges netværk. Du giver et andet menneske en mulighed for at skabe noget meningsgivende og stort i sin fritid. Den frivillige har mulighed for at få et ansvar og føle sig som en del af et projekt med et synligt resultat og deadline. Du kan spare væsentlige kroner på budgettet. Du får en person, som rent faktisk hjælper af glæde og lyst, og ikke på grund af en nødvendighed. Du kan glæde en frivillig med at få endnu flere spændende og relevante elementer på CV'et. Du kan få udført mange flere arbejdsopgaver hurtigere, idet du pludselig har endnu flere hænder til at løfte dit projekt. Hvis der er fokus på et ligeværdigt samarbejde, vil man finde opgaver og muligheder, som vil blive til gavn for alle parter, og derfor win-win. Jeg vil foreslå, at du giver en medarbejder, eller du selv tager ansvar for opgaven af at stå for at involvere og strukturere samarbejde med de frivillige 1-2 gange om ugen. Den her ene person vil rent faktisk med god planlægning i hvert fald kunne sætte 5-10 og måske endda flere frivillige i gang med forskellige opgaver, både online og offline. Og hvordan kan man så bruge de frivillige? Det kan være som hands-on på stedet. De kan stå for udsmykning og oppyntning. De kan gå på gaden med flyers og plakater. De kan være projektledere for forskellige afviklinger, blandt andet caféaftener, foredrag, mindre arrangementer, arrangementer før og efter forestillingen, event, koncert eller lignende, og afvikling af events. Det er kun fantasien og den enkeltes kompetencer, der sætter grænserne. De kan stå for oplæg på sociale medier, lave virale kampagner, lave telefonsalg, fundraise, eller for eksempel lave flashmobs som markedsføringsstunt. Der er uendelige muligheder, som er forskellige fra projekt til projekt. Alle muligheder er åbne, og derfor skal du være skarp og konkret i de opgaver, du ønsker udført. Ledelsen, ansvaret og uddelegeringen ligger hos dig, men samarbejdet er I fælles om. Action step 1. Find den, som skal være leder for gruppen af frivillige, og sørg for, at personen giver sig god tid til at planlægge ledelsen af de frivillige, såvel som de relevante opgaver. 2. Du kan søge efter frivillige i lokalområdet via foreninger og online på sociale medier og på medlemsbaser for frivilligt arbejde. 3. Hav fokus på, at det er et samarbejde. Alle parter skal have noget ud af det. Det skal være sjovt, hyggeligt og en win-win. 4. Vær helt skarp i formidling af opgaver, og vær helt tydelig i forventningsafstemning imellem jer. 5. Skab glæde og motiver alle, der er med til at skabe nye resultater til dit kulturprojekt, eller din institution eller organisation. Det er jo rent faktisk en proces, som må siges at være en gave. Rigtig god fornøjelse.